Minus 77, ekspert Mænd på måtte 3 går i gang snart. Næste kamp, Jakob Christiansen, Rune Sandahl. Minus 88 begynder med. Kom nu, Abdeslam, ind og tage takedown. Kom nu. Ind og kontrollere hans hoved. Kom nu. Må jeg komme lidt rundt. Abdeslam, tag ordentligt fat i hovedet. Ja, så er choke ham. 30 sekunder. Kom nu. Gå ind og armene under hans hale. Armbar. 7 sekunder tilbage, Abdeslam. Kom nu. Gå ind efter armbar igen. Tryk albuen ind og gå efter armbar.